Var det ind til syden? Overgiv jer, mens I kan! I kommer aldrig væk fra mig! Og Du kan nå ham endnu, kom nu. Han er nødt til. Du kan nå ham endnu, Chief. Nej, jeg... Chief, jeg har dig. Jeg har sørget for, at du kommer videre. I så godt, vi gør det. Jeg tror, at Chief vil sætte op. Ej. Hvad så? Hey, lille. Nu har du dem, kom. Ja, det er nu. Det er nu. Ja! Ej! Øj, det sprang! Du har mordet! Sæt foran skærmen på mig. Abi, hvis jeg krasser, så ligger vi Yellow Jack ved det der flyve op. Arm reforms på Discorden. Hvad? Det er sådan slet ikke. Fuck, inde på vores sæt, ja. Det fuck I ikke anden gang. Jeg er træt, chat. Sorry. Så kan jeg tage lortet igen. Det kunne være sjovt, hvis han lige sådan der sprang eller et eller andet. Hvad får man så ud af at være idiot? Hvad får man ud af at være idiot så? Hvad der sker der, hvis vi andre spiller smart? Har du fået dig med nu? Så er det en skid af mig, dog! Skal jeg ikke spille smart over for mig, dog? Det er uligt. Nu får du fandme. Politi på det! Er du styr på det? Nå ja! Får du fandme! Er du færdig, Heine? Ja! Er du færdig? Du er... Hvor er I henne? Det skal du sgu være velkommen til, vel? Nå, det er det kønse. Fast. Au. Hvordan? Ej, tak for hjælp, Markus. Du er bare en god mand. Jo. Kan jeg lige få lov til at komme? Kom nu, Antoine, tag ham, mand. Tag ham, Antoine. Hvorfor kalder han mig? Hvad kalder du mig? Hvad kalder du mig? Hvorfor kalder... Chat? Første kæft, den er 1,2 millioner. Hov,
ja, hvad? Hej, ja, hvad? Hej. Men Carsten, kan vi gå, kan vi gå lidt... Oj. Bro. Hvad er Black? Føler du, du vil være klar til at blive trooper, eller hvad? Okay. Hold da kæft. Bro. Så fordi, at jeg var lidt... What? What the fuck you doing, man? Så er der nogen på den der? Yeah, yeah. John. There is. Yeah. John. Vi har det bedre! Kom nu op! Kom nu op! Men altså, et rødt lys skal jo også slå folk ihjel, ikke helt? Ikke? Jørgen. Jørgen for helvede. Åh, oh, du var tæt på. Jeg var fandme helt nys, mand. Åh, undskyld for satan, der mand. Jeg har simpelthen lærket at gå på vores straffeattester, mand. Øj, for satan. Ja, der kom det virkelig mere. Ej, for fanden. Så, det må du undskylde. Først bliver jeg eksploderet af klub, så bliver jeg bollet røvende af klub. Hvad bliver det næste? Nej. Jeg må godt få en bid af mine bønner, hvis jeg... Nej, det er vi faktisk ikke lyst til. Jeg er for tyndt til den der. Først så havde du makrelsalat med, og så har du det der med. Det er ligesom om jeg godt kan mærke, at jeg ikke skal køre på patrulje med dig. Jeg vil lige kvælte mine bønner to. Ja, det er så fint. Men kan du så ikke få ham til at stoppe? Jo, jeg får alt op til. Tak. Ikke mere gangster ting. Fuck skete der, man. Det var ligesom med tog. Hallo? Oh my god. Hallo? Hallo? Hvad hedder du? Må jeg lige låne? Kan du ikke lige købe mig et sted hen? Hvad hedder hun? Jamen, hun hedder Nellon. Selvfølgelig. Nellon. Hvad er dine pronouns? Mine pronouns? Ja. Som en hvilken som helst anden kvinde. Hende, hun. Ja, hvad er det for nogen? Ja, hende og hun. Hvad du hvis jeg kom til my girl? Nej. Stop. Her forsøgte jeg. Så du vil gerne se mit kortkort? Det vil jeg meget gerne, ja tak. Og racist eller hvad? Jeg er ordentligt sort jo. Du vil gøre det, at 95% af sorte mennesker, de har ikke et kortkort. Det kan jo være, at du er årsagen til at blive racist, hvis ikke du snart giver mig et kortkort. Hvorfor den? Ja. Luk øjnene! Luk øjnene! Åh, de er ude af bilen. Ja. Vi er væk, gutter.
Det var et fremragende møde. Næh, tak for god. Wow, fuck. Okay, what the fuck? What? Okay. Så skal du have et. Hvad siger du? Nå, så det herinde, det hele fungerer, eller hvad? Pris, vi skal have noget af de lockpicks. Kan vi købe nogle lockpicks, eller hvad? Ja, selvfølgelig kan I det. Vi skal have 20 hver. Ikke op, Pris? Jo, prospekt. Jeg har ikke noget køretøj her. Og 5 måneder. Tik tak! Hallo! Ja! Ja, ja til hvad? Ja, ja, 5 måneder og 2500. Hallo! Hold nu kæft, Patron, for helvede! Jeg har kraftigt med ved at slå rødder herinde i det betongulv herinde, mand. Jeg tænker også, du vil være rigtig flot figur. Det var faktisk forkert nummer, jeg redde. Nå, ja, ja. Nej. Rang! Nej, nej, ikke nogen. Hvorfor? Nej, det er det, jeg tænkte. Kan du gøre, eller hvad siger du? Nej. Jo, lad mig lige høre. Det kan jeg ikke. Woof, woof. Woof. Jeg tror godt, du kan gøre det bedre end det. Ja, det er klart. Ej, det... Hvad koster sådan en smutte sind op i det der UFO? Jeg kan ved ikke. Hvad? Hvad fuck var det for en sætning? Hvad siger du? UFO! Hvad koster hvad? En hvad koster en smoothies på det der UFO? Smoothies? Jamen så en hvad? Hvad? Ingen restaurant i hele byen, der hedder UFO. Eller serverer en smoothie. Og det gør de ikke, så vil de heller ikke, nej. Du er ikke, du er ikke. Ej! Fuck. En twerking trailer.